Prøv at se, hvor to han tager det er straffe nu. Han skal lige ligge ren elkastilen. Han ligger lige bolden ordentligt. Og Morten han står bare der i en fisk. To går til bolden. Ja, yeah, det I hørte, det var ikke Thor, der slog benene sammen. Det var bolden, der ramte træerne. Everybody was kung fu.